Marie nede fra fitness kalder mig altid Melvin. Jeg har sagt ting, jeg ikke vil have det, men hun siger, at det bare er sort humor. Jeg ved præcis, hvad du snakker om, Abdi. Min chef nede i børnehaven, ikke? Hun er også fuld racist. Hun tipper på mig konstant, mand. Jeg må ikke engang tjekke min Instagram i arbejdstiden. Hvad har det med racisme at gøre? Hun siger også alle mulige andre ting, ikke? Men lad os droppe det negative.